Hej far. Hvordan gik det på danseskolen i dag? Fik du lært dem nogle pirouetter? Nej, det kunne de faktisk i forvejen. De snurrede rundt som små snoretoppe. Men så lærte jeg dem min regndans. Skal du så derinde igen i morgen? Nej, altså ikke lige i morgen vel, fordi at da de alle sammen begyndte at danse min regndans, ikke? Det var helt vildt, man. Så begyndte bare... Altså først så svedte de ret meget, ikke? Og så begyndte der så at samle sig sådan nogle skyer op i loftet. Dampskyer. Og så begyndte der at dryppe fra dem. Og så begyndte der at regne. Først så dryppede det bare lidt, og så begyndte det bare at styrte ned i lort tykke stråler. Og så prøvede vi alle sammen at finde på en solskinsdans, men det er enormt svært at danse i gummistøvler, ikke? Og så begyndte hele det kongelige teater bare langsomt at skride ned mod havnen. Sådan her, ikke også? Og ud i vandet. Jeg nåede lige at hoppe op i klaveret, og så bare... Så redder jeg mig lige i land, men i dag så ligger det kongelige teater nede på bunden af vandet sammen med alle de andre sunkne byer og Atlantis og alt det der. Så de eneste, der skal møde på arbejde i morgen, det er de danselærer, der kan undervise sådan noget synkronsvømning og sådan vanddans. Jeg kan se, du har fået dig et nyt sår der. Ej, ja. Altså, det er ikke mit sårdyr. Den ligger bare inde i lommen der, og så stjæler mine madpakker. Den følger bare efter mig. Er det ikke bare dit sårdyr? Ja, jamen, den sover bare virkelig tungt. Når den først sover, så... Hey, der er et hul. Nej, men det er jo, fordi det er en pungtævel, ikke? Det er der, den føder sine levende unger. Ligesom kænguruen. Ja, og den lægger mest æg. Godnat. Det var lige 5 minutter.